Leder du efter ukompliceret strømtilslutning i haven og ved havedammen? Intet problem med den nye Insenio FM Master WLAN fra Oase. Et strømstyringssystem, der kan styres trådløst via Wi-Fi. Den har tre on-off udgange og en dimbar udgang og en innovativ DMX RDM tilslutning. En praktisk hætte beskytter hele enheden mod vandstænk. Den nye Insenio FM Master fungerer som wireless hotspots med 2,4 GHz. Den kan styres både af iOS og Android smartphones eller tablets med en app. Opdateringer og opgraderinger kan nemt downloades med appen. Op til 10 yderligere Oase-produkter kan med radiokontrol styres af systemet via mobil wireless tilsluttet enhed. Det er en barneleg. Og ekstremt komfortabelt. Og alle enheder, der er tilsluttet via DMX RDM udgangen, der leverer den nøjagtige informationer om indstillinger, ydelse og strømforbrug. Den nye Insenio FM Master WLAN. Det smarte strømstyringssystem til haven og havedammen. Strøm der, hvor du har brug for det. Selvfølgelig med Oase. Made in Germany.